velkommen til den her video. I dag der vil jeg bare vise, hvordan I ikke skal bruge jeres mors og fars penge på plaster. Mange tak, Rosa. Ja, det røg nemlig af for mig, men jeg skårede mig. I kan nok ikke se det, men det er lige her. Så jeg tænkte, i stedet for at bruge alt plaster, så tænkte jeg, og sådan så mor og far ikke skal betale så meget for det, så tænkte jeg, at vi kan, så kan jeg lave mit egen hvad var det nu, der hedder? Plaster. Mange tak, Rosa. Så jeg tænker, at vi skal bruge toiletpapir, og så skal vi også bruge noget klisterbånd. Og vi skal prøve at forme klisterbåndet med lige så stort som et plaster, og sådan så det kan nå rundt. Så lad mig lige se. Yep. Prøv at se, så har jeg klisterbåndet her. Så tager jeg noget stykke papir. Ja, jeg klipper det jo selvfølgelig lidt over. Ej, bare en bus. Ja. Det var så bambus. Det var en vores dyr. Så. Yep, vi kom til papiret. Så folder vi det sådan på den her. Og den bliver rigtig kort, den her video, fordi jeg skal bare lære jer det. Eller det ved I. Jeg skal faktisk lære jer det. I kan det jo godt selv. Så dårlig er I ude her. Prøv at se, så når jeg folder den på den her led. Prøv at se, jeg kan lige vippe det ud igen. Det her. Det. Altså ikke den her vej, men den her vej. Og så folder I det den her vej. Og så den her vej igen. Og så sådan her. Så har I den. Eller faktisk et led mere, tænker jeg. Sådan her. Så tager jeg klisterbåndet. Se, så har jeg lavet jeres egen. Så nu skal jeg lige prøve det sådan, så jeg andre ikke tror. Ej, du skal først prøve det. Ej, vent lige. Undskyld, hvis I har lavet den her. Ej, nu lavede jeg lige en fejl. Og det var faktisk min egen idé, det her. Og det var faktisk lidt øv. Men et saks skal I faktisk bruge. Så jeg kan gerne finde saksen frem. Jeg venter selvfølgelig lidt. Nå, jeg venter bare til, at de har fundet deres saks. Så. Og så klipper I den sådan midt på stregen her. Og så folder I det. Så klipper I den lige her. Og så her. Så tager jeg noget nyt klisterbånd. Hov. I må faktisk gerne tage saksen fra igen. Og se, så klipper I den der. Pause. Og så prøv at se, så har I den. Så det her klisterbånd, den prøver I på. Og hvis der stadig er noget, der strider, så må I faktisk gerne, ja, så må I gerne klippe det. Og hvis der er for meget her, så må I også gerne klippe det lidt. Sådan der. Så har I jeres egen plaster. Så nu skal jeg lige prøve det. Mit arm. Okay, det er det nu. Den. Så. Sådan der. Jeres helt egen klisterbånd. Klisterbånd, papir, plaster, kan man kalde det. Så. Altså, det er da fint. Det skal jo heller ikke stramme så meget. Men man kan sagtens tage den af igen. Det skal I ikke være nervøs for. Så,
Ja, I må faktisk gerne give den her video, eller det skal I ikke. Jeg siger ikke noget. Hej.